Ja, jeg må nok starte med at forberede på, at der ikke bliver så meget regulær beatmusik i de næste 45 minutter. Jeg må nemlig tilstå, at det i de sidste år mere er sanger og grupper med et højt indhold. Et lyrisk, poetisk, eller hvad man nu vil kalde det, som har gjort indtryk på mig. Mere end de motoriske og voldsomme rytmegrupper. Disse mærkeligt visionære unge mennesker i 20-årsalderen, som både komponerer, digter, spiller og synger sine firedimensionelle verdensbilleder. De er så besynderlige fænomener, at man efter at have oplevet det, begynder at tro, nu er alt muligt. Alene Donovan, seersangeren, der oplever verden intenst og gennemsigtigt, smertelig og lykkelig. Og som markering af hans snarlige optræden her i København, ser jeg ikke noget bedre end at begynde med hans Hurdy-Gurdy-Man.